skal ske det, at vi afholder vores lokale mesterskab i DM i hotdogspisning i Steff Place-regi. Og vi har valgt at samle tropperne, det vil sige, at der er 5, der har tilmeldt sig. Vinderen fra 2015, vinderen fra 2016, og så er der heldigvis 3 nye. Og for at lave lidt fest ud af det, så gør vi det, at vi laver en konkurrence, hvor de spiser alle mod alle. Og så håber jeg, at vi kan nå at diske op med hotdoggene lige så hurtigt, som de kan køre dem ned, for der skal spises mange, rigtig mange. Så jeg håber på minimum 11. Så ja, bare få så mange ned som muligt til at starte med. Har alle noget at drikke? Så har I 15 minutter fra nu. God fornøjelse. Det er Andreas Tordal. Ej, så er noget til kogen. 12. Tobias Høstfeldt har spist 11. Mads Rondi har spist 10. Thomas Gravlund 7. Og Steffen Olesen 4. Jeg har det faktisk ganske udmærket, bare jeg ikke rejser mig op og strækker ud i maven, så det går det meget godt. Jeg havde bare tænkt mig at kværne den op på 11, og så fik jeg lige en 12. Det havde jeg ikke lige regnet med, men det var meget godt. Jeg var nok presset på den 12. Så kunne jeg mærke en lille smule opkast, og så var det bare lige med at få luft ned, ikke? Vejrtrækning, og så lige få ro på maven, og så var det ellers bare at kæmpe videre. Jamen, det betyder, at jeg kan komme på weekendophold med min kone. det var grunden til, at jeg fik lov til at stille op. Fordi ellers så synes hun, det er noget pjat noget, hvis jeg sidder derhjemme og har ondt i maven. Ikke? Men så kommer vi et weekendophold et eller andet sted hen. Så det er meget godt.